Jeg synes, bordfodbold er fedt, fordi at det er både en sport, men det er også sådan lidt et mindgame på samme tid. Man skal sådan lure hinanden, og så samtidig med, at det er hårdt, og der er også et fysisk element. Bordfodbolden er på vej væk fra barsport. Den nærmer sig mere og mere det, jeg kalder jakkesætsporten. Det er folk, der går utrolig meget op i det. Det er folk, der træner og er perfektionister. Det er konkurrencemennesker. Det er noget af det, de står for. Bordfodbold er en social ting. Det er et spil, som alle kan være med til. Langt de fleste i Danmark har prøvet at spille den, og mange spiller den også ugenligt eller månedligt. Når man kommer op, hvor det er rigtig sjovt på rigtig højt niveau, så er det virkelig hårdt og virkelig intenst. Bordfodbold er en sport, som er en kombination mellem at virkelig lære sin egen finmotorik at kende, lære sig selv at kende. Hvis du tager stereotypen, der spiller bordfodbold, så er det en 20-30-årig ung mand, der er i gang med at videreuddanne sig. På det personlige plan giver det mig selvfølgelig sammenhold og noget masse socialt. Hernede i klubben lærer man rigtig mange mennesker at kende. Vi ser flere og flere juniorspillere, som dukker op allerede nede i gymnasierne 13 år op efter. Det er vi jo super glade for, og det gør blandt andet, at vi hiver en masse verdensmesterskaber hjem med vores junior lige pt. Derudover giver det mig selvfølgelig sådan en personlig succesoplevelse, hvis man gør det godt til en turnering. Bordfodbold hører også hjemme på fritidshjem, og det hører hjemme på skoler, og det hører hjemme på bar. Det er selvfølgelig der, de fleste kender det fra. Men når man kommer herned og ser, hvordan vi ligesom udfører det, og når man ser, hvordan det for eksempel bliver kørt, når vi lige har været til VM for eksempel, med sponsorer og kæmpe tribuner og tilskuere, så er det virkelig en sport. Det er så sjovt at se folk, når de får en lille smule instruktion til, hvad egentlig du kan gøre med spillet, og hvad de gode spillere gør med spillet. Så udvikler det sig lige pludselig væk fra, hvor du står for sjov og spiller, til at være et spil, hvor du har store muligheder for at forbedre dig selv, og du har store muligheder for at lære dig selv ting. Vi vil gerne være en del af DIF, fordi at det vil styrke vores mulighed for at komme ud til flere verdensmesterskaber, flere internationale turneringer og vinde flere guldmedaljer, så det vil godt gøre vores forhandlingssituation over for kommunerne nemmere ved at sige, at vi er en anerkendt sportsgren. Det vil også betyde noget for os, for vores udvikling i Danmark, at vi ikke skal overbevise alle om, at vi er en sport, og vi ikke skal hive dem ned i vores klubber og vise dem, vi ikke skal hive dem til turneringer og vise dem. Prøv at se her, det er en sport. Og så sidst vil vi også godt simpelthen have en bedre økonomi til at starte nye klubber op. De her borde, vi spiller på, de ligger en 10.000 kroner brugt, og det er en stor investering. Nummer 3, er det René? Det er godt taget. Det kræver mere arbejde af vores frivillige, og det er selvfølgelig noget, som vi selv skal kigge ind af, at vi er klar til det her. Vi har selv disciplinærudvalg, og vi har dresscode, når vi spiller, så vi er vant til at blive enige om fælles regler. Nu har vi eksisteret som et forbund i 14 år, bliver det snart. Jeg mener, at vi er ved at være så godt organiseret. Der er så mange, som har holdt ved i sporten igennem så lang tid, at nu er vi ved at være klar.